Er der noget så dejligt som hævn? Jeg kender en, der bliver 25 i dag. Og vi skal da lige op og sige hej til hende. Hvis jeg kan liste mig afsted. Fest. Jeg har tøj på igen. Ja, du har tøj på. Du ved godt, du skal til haven, Anja. Hvor vil du så hen? Du får 2 sekunder til. Du får 2 sekunder til. Ud! Ud! Jeg er ligeglad. I love you, man. I love you, man. Kan du så komme ud med dig? Så er det øgt. Jeg kan godt komme ud med dig. Hævn! Hævn! Tillykke med fødselsdagen, Anja. Ej, nu skal vi kramme. Nej, jeg skal ikke kramme dig. Ej, jeg har fået det øl. Du skal være glad for, at du ikke også får vand. Ja. Er det dejligt at være 25? Det er rigtig dejligt.